en grises fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som du har ønsket sig jo. Dejlig chokolade og kager til. Når smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til sidst vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Men længe leve mor og sine ønsker opfylder med dejlig chokolade. Louise? Nej. Ej, Louise. Kan du ikke kigge herop? Nej. Men også, hvad er